Ja, og nu til noget helt andet. En af mine store interesser har været science fiction læsning. Da jeg gik på seminariet, der var jeg meget, i min ungdom var jeg egentlig meget interesseret i astronomi. Og det var faktisk den vej, jeg kom ind på at læse science fiction. Der var blandt andet en forfatter, der hed Fred Hoyle, som også var videnskabsmand, og jeg havde læst en del om, og så begyndte jeg at læse nogle af hans bøger. Og jeg kom så ind på, at det var et spændende område. Det var meget, meget fascinerende. Jeg kunne det der med at stille tingene på hovedet og se det fra nogle helt andre vinkler, det fascinerede mig. Derfor blev jeg interesseret i science fiction. Læste meget Ray Bradbury første omgang. Og senere så udviklede interessen sig, og jeg læste, altså jeg havde også læst Jules Verne som ganske ung, så det, der lå en interesse allerede fra en tidligere. Senere så blev jeg interesseret i forfatter som Philip K. Dick og Kurt Vonnegut, og så blev det nogle af mine favoritter senere. På et tidspunkt så mødte jeg så også andre science fiction interesserede, blandt andet Claus Johansen, og andre som havde samme interesse, og så kom jeg ind i det, man kalder fandom. Fandom, det er sådan, hvor man møder og kongresser om science fiction, og nogen begynder at skrive små blade, de såkaldte fanzines, om science fiction eller om noget helt andet. Jeg begyndte også selv at skrive lidt på sjov. Altså, jeg begyndte at lave et blad, der hed Baltasar, som for eksempel kan se her. Og det var sådan, hvad man lige havde lyst til at skrive. Det var ikke alt sammen, der i virkeligheden handlede om science fiction, men det var sådan en fælles interesse, og så var der folk, der var interesseret i at læse det, man skrev, og de sendte en blade, og på den måde, så kom man ind i det der underlige universum, kaldet fandom. Senere blev mine skriverier sådan lidt mere seriøse, og handlede mere decideret om science fiction, og jeg skrev anmeldelser af diverse bøger, og fik andre til at gøre det, og jeg begyndte også at lave et mere, et blad, der hed Fanzine, en fordansning af fanzine, som hvor jeg havde rapporter fra diverse kongresser og som sagt anmeldelser af bøger af den slags, og efterhånden så var der også en del, der abonnerede på bladet, og det var en interesse, som jeg havde i en række år. Jeg har den for den sags skyld. Jeg er ikke involveret i det, man kalder fandom. Jeg ved ikke dårligt, hvor meget det eksisterer mere, men jeg er stadigvæk interesseret i science fiction. Jeg får bare aldrig rigtig tid til at læse noget. Så man er interessen af det. Du har jo rejst til en del kongresser, ved jeg. Ja. Så du må have mødt en del af pengerne inden for science fiction-genren. Ja, det har jeg. Fred Pohl har jeg mødt, og Brian Aldiss har jeg mødt ved forskellige lejligheder. Han har også været i Danmark en gang, men jeg har også mødt ham flere steder i udlandet. Og ja, men jeg kan som dårlig huske med Harry Harris, som har set op til flere gange. Bob Shaw. Jeg kan dårligt huske, hvad de hedder alle sammen, men jeg har været også snakket på tomandshold med flere af de kendte forfattere.